mine damer og herrer, og jer midt imellem, og jer, der ikke er nogen af delene, giv en rigtig stor hånd til Sanne Søndergaard. Dejligt at se jer. Velkommen til. Det er jo showet Mandehader, et show om at være alt for glad for kage. Nej, pik. Åh, det var lige det, jeg havde i hovedet. Nu er jeg faktisk lidt i tvivl. Hvad har vi aftalt? Pik eller kage? Fint, vi tager den, man ikke bliver tyk af. Kommer selvfølgelig lidt an på, hvad man bruger den til, kan man sige. Jeg skal lige starte med at advare med det samme. Jeg kommer til at bruge F-ordet en del gange i aften. Ikke fuck og fisse, det kommer jeg også til at sige. Bare rolig. Nej, feminist. Ja, det er bare, hvis nogen af jer har brug for at gå, så... I'm so no hard feelings, så synes jeg bare lige, så kan I lige så godt bare lige gøre det med det samme, så har vi ligesom fået det her vejen. Og så. Jamen, det var fordi sidste år, ikke, der lavede jeg et show om mænd, og så var jeg i Aarhus og optræde, så sidder sådan en kærestepar, ligesom jeg her i 30'erne, nede på første række. Jeg kan godt se, I ikke er i 30'erne, det var en kompliment. Og i det, jeg så kommer ind på scenen og siger, hej, jeg hedder Sanne, det skal handle om mænd, så rejser manden sig op og siger, det giver jeg fandme ikke at høre på, og så går han hen mod døren. Og jeg bliver sådan lidt, søde ven, jeg har jo ikke sagt andet end det, der står på billetten, det synes jeg måske er lidt... tidlig sædeafgang. Og så vender han sig om imod mig og siger, jamen jeg giver fandme ikke at høre på sådan noget feministisk propaganda pis. Og så smækker han døren efter sig. Hvilket jeg faktisk synes er en ret kvindelig reaktion for en, der åbenbart hader kvinder så meget. Og så fik jeg jo slet ikke muligheden for at påpege det åbenlyst tåbelige, at han forlader salen fuld af feministisk propaganda pis. Og lader sin kæreste blive siddende derinde. Så er vi enige om, så er man rimelig amatør kvindehader, ikke? Der tror jeg nok, at en professionel kvindehader, en fra Taliban eller Liberal Alliance, sådan en vil nok lige have trukket ham til side og sagt, bassemand, det gælder faktisk om at holde sit damemenneske tæt på kroppen. Helt tæt på. Meget tæt på. Så lidt væk igen. Så tæt på. Så lidt... På baggrund af det her har faktisk udviklet en helt ny teori om blowjobs. Jeg tror, at grunden til, at mænd er så vilde med blowjobs, som de jo er, det er fordi, de kan forhindre kvinder i at udtale feministisk propaganda pissemæssigt. Man kan jo også holde hende for ørerne, ikke? Så man kan få hende ind i at høre feministisk propaganda piss. Jamen, det er ren win-win-win, det der. Det er også derfor, når jeg giver et blowjob, så kan jeg personligt godt lide at lave et feministisk statement imens. En anden advarsel, vi nok også lige skal have af vejen. Jeg kører PT på sådan en ret usund blanding af ulykkelig kærlighed, ingen søvn, koffein, chok, kvalme, flæskesvær og liderlighed. Så det bliver lidt derefter. Jeg er sikker på, at I alle sammen kender ulykkelig kærlighed. Fuck ja. Nej, ikke Carsten og mig. Carsten og mig, vi har været sammen siden vi var 14. Det har vi, det er dejligt. Vi elsker hinanden, han slikker fisse hver dag. Det er dejligt. Jamen, så kan jeg lige fortælle dig og Carsten, hvad ulykkelig kærlighed er. Ulykkelig kærlighed er jo nok cirka det værste, man kan komme ud for i sit liv. Det er skrækkeligt. Det føles som at få presset alle sine indvolde på sådan en citruspresser, der sidder op i rektum. Sådan er det hver dag. Jamen, ulykkelig forelskelse er egentlig det er jo en fantastisk følelse, fordi det starter ud ligesom almindelig forelskelse. Man møder den her mand, han er fantastisk. Man får sommerfugl i maven, så finder man ud af, at han ikke er interesseret. Så er det jo ikke sådan, at ulykkelig forelskelse lige tager sit tøj, siger tak for i aften og går, vel? Nej, nej. Den bliver jo bare hængende. I månedsvis, som sådan en dårlig ven, der ikke gider gå hjem efter en meget lang aften i byen, ikke? Sidder bare hele natten i sofaen og stikker ind i øjnene med en grillgaffel. Og den har jeg så haft hængende over hovedet de her sidste 7-8 år. Og det har i hvert fald været rigtig slemt det sidste halvår. Det har været sådan, at jeg har ikke kunne sove om natten, fordi jeg har ligget og tænkt på ham, ikke? Så er jeg endelig faldet i søvn derude på de sene morgentimer ved 4-5-tiden, og så har jeg ligget og drømt om ham 2 timer, hvor vi bare
bor på et slot, og der er roser og øremærket barsel, og så vågner jeg op til virkeligheden. Og så er der jo grænser for, hvor lang tid man kan køre på yoga og C-vitamin, fordi ellers er man bare fuldstændig udkørt. Og så er jeg jo så ligesom nødt til at skulle have noget koffein indbords. Det kan jeg så bare ikke rigtig tåle, fordi jeg er sådan lidt hypersensitiv. Så hvis jeg drikker en kop kaffe, så svarer det til at banke sådan en kanyle fuld af flydende LSD, ADHD direkte ind i årene på mig. Ikke? Så bliver jeg sådan helt hyper, så får jeg selvfølgelig også kvalme, ikke? Også fordi jeg ikke spiser andet end flæskesvær. Jamen, de smager godt. Og faktisk den eneste grund til, at jeg spiste andet end flæskesvær de sidste 6 måneder, det er, fordi jeg også indimellem har den her sindssyge cravings efter jalapenos. Og dem kan man jo ikke putte oven på flæskesvær, så bliver det sådan lidt mærkeligt bløde, ikke? Så indimellem så skifter jeg også over til nachos. Så de sidste 6 måneder har jeg altså ikke spist andet end ting, der siger crunch og eller er dækket af chili. Jeg ved godt, at nogle af mændene lige nu sidder og tænker, sådan lever jeg altid, hvad er problemet her? Ja, men før det her, der spiste jeg altså også ind imellem broccoli. Åbenbart så gør ulykkelig kærlighed det samme for min krop, som en ny edition af World of Warcraft gør for sådan en teenage-dreng. Vi bliver bare ude af stand til at fungere i den rigtige verden, ikke? Og så er jeg også liderlig, men det er altid. Det er ikke som sådan relateret til den ulykkelige forelskelse, den der liderlighed. Den er der rimelig meget. Der er jo forskel, skal jeg lige sige. Forskel på almindelig liderlighed og ulykkelig forelsket liderlighed. Fordi når man er ulykkelig forelsket, så sniger han sig jo ind på liderlighed, ikke? Så man tror måske, man har gang i sådan en god gammeldags fantasi, sådan, så binder piraten mig lige til skibsmasten. Åh, hans ansigt. Gå nu ud herfra. Vi havde gang i noget. Pirat, skibsmast, papegøje, så kører det. Åh, hans ansigt igen. Okay, så tager vi den. Så binder han mig til skibs. Nej, det gør han ikke vel. For han vil hellere være sammen med Louise. Så binder han Louise til skibs. Åh! Nu har hun også taget min piratfantasi, den fucking smatfise. Okay, så er det kraftedet med den, vi tager. Så tager vi den. Så binder jeg Louise til skibsmassen. Stopper en papegøje ned i svældet på hende. Hun dør. Jeg kommer. Nu er jeg også nekrofil. Var der flere flæskesvær? Så det er lidt der, jeg er lige for tiden. Men også fordi problemet med den her ulykkelige forelskelse er, at den kommer ovenpå en række af ulykkelige forelskelser. Jeg tror måske, det er sådan, at den femte eller sjette i træk for mit vedkommende. Hvilket vil sige, at jeg har været permanent ulykkelig forelsket, siden jeg var 21. Altså, jeg har bare haft All By Myself kørende som sådan en konstant theme-song de sidste 12 år af mit liv. Og nej, nu skal det altså ikke, det skal ikke være sådan noget nynne Bridget Jones-agtig klunk med sådan noget, der er ikke nogen mænd, der er interesseret i mig. Det er slet ikke sådan noget pis. Det er overhovedet ikke. Der er masser af mænd, der er interesseret i mig. Masser. Det er bare lidt som om de mænd, der er interesseret i mig, det er dem, der kigger på mig og tænker, hun har så meget personlighed, at så behøver jeg ikke have en. Og der har jeg det jo lidt sådan modsat, ikke? Fordi de mænd, jeg falder for, det er jo dem, der så selv har så meget personlighed og drive, at de kan score de der virkelig lækre kvinder, ikke? Som jo ikke behøver en personlighed. Jeg tror godt, I ved, hvem jeg mener, ikke? Ja, vi kender alle sammen sådan nogle kvinder. Jeg boede faktisk på et tidspunkt sammen med sådan en, gud hjælp, hun var fotomodel, og hende og jeg var bare roommates, skal jeg lige sige. Det var ikke, fordi jeg havde overscoret der. Og hun var sådan, det var sindssygt at se hende i aktion. Hun kunne stå nede ved et busstop et sted i sweatpants og grydeforsyre, og der kom stadigvæk mænd hen og ville have hendes telefonnummer. Altså, hun gik ned med skraldet, kom op med 3 telefonnumre. Og det igen, det er ikke fordi jeg vil klynke eller noget, men der skulle aldrig nogen mænd, der beder om mit telefonnummer. Heller ikke i situationer, hvor det havde været oplagt, som, det ved jeg ikke, hvis jeg kørte ind i deres bil. Så kan jeg godt mærke, at oven på de her ulykkelige forelskelser og den her erkendelse om, hvad det er for nogle kvinder, mænd gerne vil have, så kan jeg godt mærke, jeg kan godt komme til at have mænd lidt. Det kan jeg godt. Jamen, det kan jeg virkelig godt. Også fordi, lad os være ærlige, jeg synes, vi lidt lever i en tid, hvor det virker som om, der er rigtig mange mænd, der går rundt og hader kvinder ret meget. Det er så meget den måde, de taler om kvinder på, synes jeg. Altså, I kender alle sammen de her mænd, ikke sådan der i midten af 40'erne og går rundt i hættetøj og ryger joints, spiller PlayStation og bitcher over deres koner, som om det kommer helt bag på dem, at de selv har et ansvar for at få et liv og et parforhold til at køre, ikke? Det er så nemt for kvinder i dag. Kvinder har det så nemt. Det er moderne kvinder. De bestemmer alting. Alting i parforhold. Og kvinder drikker gratis i byen. Og kvinder, de kan score, hvis de bare står der.
Parentes bemærket jo, at jeg har stået der så tit. Jeg går ikke mere pik ind på kontoen af den grund. Det gør det altså ikke. Man kan stå der ret lang tid. Det kan man. Det kan man. Og så, men det er da sjovt med den der drikker gratis i byen. Har I ikke lagt mærke til det? Den ender vi af en eller anden grund altid på. Nu er det ikke fordi, jeg siger, at det er nemmere at være mand. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, at mænd og kvinder har det lige hårdt på hver deres område. Men hvis jeg skulle vælge nogle områder, hvor jeg tænker, her er det nok alligevel lidt nemmere at være mand, så tror jeg, jeg vil starte på sådan noget. Får mere i løn, har bedre avancemuligheder, bliver ikke voldtaget hele tiden. Men når mænd skal finde på en, drikker gratis i byen! Ja. Og det er jo bare om noget et kønsstrukturelt problem, der ikke kunne finde sin løsning ved, at dem, der brokker sig, hvad hedder det nu, lad være med at betale. Jamen prøv at høre her, kvinder tjener gennemsnitligt 16% mindre i løn, end mænd gør. Det er vanvittigt mange mojitos. Jamen jeg er så ligeglad. Jeg er så ligeglad med sådan noget der. Og så bestemmer kvinder alting i parforhold. Ja. Fordi vi kan. Undskyld, var det noget, vi skulle gå op i? Altså, jeg er ikke så... Jamen, det er fordi, de samme mænd, der brokker sig over det, det er jo altid de samme mænd, der har meget travlt med at sige sådan noget som, men hvis kvinder, de vil have lige løn ude på arbejdsmarkedet, ikke, så må kvinder jo lige lære at tale det sprog, der bliver talt, når man forhandler løn ude på arbejdsmarkedet. Ja, det er det samme, pus. Jamen, det er helt det samme. Det er fuldstændig ligegyldigt, om du sidder nede på chefens kontor og skal forhandle næste års bonus hjem, eller du sidder derhjemme med kæresten i køkkenet og skal aftale, hvilken bil, der står i carporten. Det er en forhandlingssituation, det der. Der er lige et sprog, man må lære at tale, og der er nogle kompromiser, man skal være villig til at indgå. Man kan jo heller ikke sidde nede på chefens kontor og ikke få sin vilje, og så bare være pisse sur og gå ud i et skur og slå søm i et bræt i 3 dage. Eller fremover bare give chefen the silent treatment. Og så bare tilbringe 2/3 af arbejdsdagen ude på lokum med en avis. Man kan en kraftedeme lære det, den fede idiot, mand. Jamen, der er et eller andet absurd underligt i, at nogen, der har så travlt med at bokse over, at det er andre, der har bukserne på, vælger at tilbringe så meget tid med deres egne nede om anklerne. Og så er der også altid noget galt med den måde, kvinder kommunikerer på i parforhold. Ikke? Mænd er meget sådan frustreret over, at kvinder har så mange følelser, og vi bruger dem, når vi sådan argumenterer sådan noget. Fordi det vil de ikke have. Jeg har meget indtryk af, at mænd de er meget sådan, kvinder er deres følelser. Kvinder er deres følelsestær. Det skal ikke være alt det der føleri hele tiden. Det skal være noget logik. Kvinder de skal til at lære at argumentere noget mere logisk. Vi skal have nogle logiske argumenter på bordet. Jeg ved ikke, hvad det er, de mener, når de siger det der. Hvad er logiske argumenter i et parforhold? Pusser. Ifølge et adfærdsøkonomisk studie foretaget på Harvard Universitet i 2007, er det uhensigtsmæssigt for magtbalancen i vort parforhold, at du kommer hjem 3 timer senere end aftalt. Prognosen for sex i aften er dermed temmelig dårlig, og statistisk set er det din tur til at gå ud med skraldet. Du kan ikke. Det giver jo hat mening, det der. For det er jo et parforhold. Det er jo per definition baseret på følelser. Det er jo ikke baseret på logik, så man sgu da ikke sammen med ham. Ej, men come on, lad os være ærlige omkring det. Hvis man baserede sin parforhold på logik, så boede man sgu da bare med en god veninde i en lækker delelejlighed med et ordentligt vandtryk i håndbruseren. Jeg har haft et parforhold i mit liv, så jeg mener godt, jeg kan tillade mig at generalisere omkring mænd. Det var da jeg var 17, fra jeg var 17 til jeg var 20. Og vi flyttede sammen, og jeg var meget fokuseret på, at jeg ville for alt i verden ikke være sådan en af de der kærester, der bestemte alting i det der parforhold. Jeg var meget sådan fokuseret på, at det skulle være et fælles projekt, og vi skulle være fælles om at bestemme alting. Så allerede da vi sådan stod nede i møbelbutikken og skulle vælge vores første sofa, så var jeg sådan, Thomas, hvilken sofa synes du, vi skal have? Og han kigger sig rundt en gang, og så siger han, ja, den ene kan vel være lige så god som den anden. Ej, det kan de virkelig ikke, fordi den ene, det er jo sådan en biva-lædersofa, der er ret grim, og så er der sådan en fransk automat, så jeg synes, du skal sige, hvad du kan lide, ikke? Fordi vi skal være fælles om det her, fordi det er også din lejlighed, ikke? Så valgte jeg en sofa. Så lidt senere, så stod vi nede i farvehandleren og skulle finde nogle farver til vores væg, ikke? Og jeg tager farvekortet frem og siger, Thomas, hvilken farve synes du, vi skal have?
den ene kan vel være lige så god som den anden. Nej, ej, det kan de virkelig ikke, fordi prøv at se, den ene det er sådan en grøn, og den anden det er sådan en diarrégul, og der synes jeg faktisk lige, at du skal være med til at bestemme, fordi det er jo også din lejlighed, jo, ikke? Også. Så valgte jeg en farve. Og da vi lidt senere så skulle flytte ind for alvor, ikke, så bakker flyttelæsset op til døren, og vi slæber alle flyttekasserne op og får dem stillet op. Og jeg åbner den første og tager gryderne frem og siger, Thomas, hvor synes du, gryderne de skal stå henne? Det ene skab kan vel... Nej, det kan det ikke, fordi det er ret vigtigt, at gryderne står et godt sted i forhold til komfuret, men jeg synes også, du skal være med til at bestemme, for det er også din lejlighed. Så fandt jeg et plads til gryderne, og sådan fortsatte det igennem samtlige flyttekasser, indtil vi nåede ind i bunden af flyttelæsset, hvor højtalerne stod. Hans højtalere selvfølgelig, de var sådan cirka på størrelse med sådan et køleskab hver, vil jeg tro, i sådan noget sortmælet træ med mistænkelige hvide pletter op ad siden. Og så sådan noget støvet, fedtet betræk foran, som han dog lige betænkt som tilbyder at fjerne, så man kunne se direkte ind på elektronikken. Ej, Thomas, kunne vi ikke måske snakke om at finde nogle lidt mindre og pænere højtalere? Åh, for satan! Hvor så mufon? Jamen, Thomas, det er jo ikke, altså, det var ikke så pænt, jo. Og så kigger han op på mig, og så siger han, men nu har du jo bestemt alt det andet. Og som kvinde i den situation, der har man jo altså bare kun to muligheder. Der er kun to plays, man kan vælge, ikke? Man har mulighed nummer et, som er at blive den der nagging bitch af en kæreste, man ikke gider at være. Nu bestemmer jeg, at de der højtalere, de skal ud, og så skal vi have nogle flere hørfarvede sofaer over i den pude, i sofa der, sofapuder, blablabla, og andre ting, jeg vil kunne sige, hvis jeg kunne formulere mig. Det kan jeg ikke, når jeg taler som mus. Eller så kan man vælge mulighed nummer, som er, at man trækker på skuldrene og siger, okay, fint nok, så beholder vi dine højtalere, og så har vi sådan et large forhold, hvor vi giver plads til hinandens smag. Og så ender man altså bare med at bo i en lejlighed, hvis du udelukkende består af en sofa, man selv har valgt, og højtalere. Jamen, der var ikke engang plads til tv ind i den stue. Det var nødt til at stå ude i køkkenet, ikke? Så man bare sidde derinde i stuen og høre lydsporet. Jeg synes, det lød lidt som om, der blev scoret der, Thomas. Ja, det tror jeg da også, der gjorde. Jeg går lige ud og ser, hvem det var. Så kan jeg jo også lige lave nogle popcorn til os, mens jeg er herude jo. Hvor står gryderne? Jeg tænder ret meget på mænd, der kan tage ansvar. Det vil jeg godt tilstå. Jeg tænder ret meget af på mænd, der ikke kan. Men det virker bare som om, der er en del mænd i dag, som virker som om, det kommer lidt bag på dem, at livet er hårdt. Ja. Nå, men måske, som om de her mænd bare lige havde gået rundt og regnet med, at det her en penis er en form for frikort, så aldrig skulle have en dårlig dag. Og hvis de her mænd, de så også er så uheldige, at de har hvid hudfarve og er født ind i sådan en vestlig middelklasse, så er de jo virkelig ude af stand til at forstå modgang. Ikke? What? Wow, time out, vi skal lige, der er noget, der er, what? Alle stopper, frys, vi skal lige have afklaret det her. Mig, arbejdsløs, what the fuck, det hænger ikke sammen. Det er fordi, de kommer her og tager mit arbejde. Polakkerne, nærerne, kællingerne, robotterne. Polak, nære, kællinge, robotterne, det er de værste. Ja, yeah. Kører hen over stuegulvet. Hen over stuegulvet, helt østeuropæiske og sorte, og gider ikke give blowjobs. Nå, fordi det på en eller anden måde, så bliver de altid lige spundet rundt til, at hvis noget går galt for de her mænd i dag, så er det kvinders skyld. Det er blevet sådan en sang, alle mennesker bare går og synger i dag, synes jeg. Sådan en eller anden drenge tager ingen uddannelse, kvindernes skyld. Fædre tager ingen barsel, kvindernes skyld. Mænd bliver til taber, mænd, kvindernes skyld. I kender sangen, de spiller den hele tiden på P3. Men ikke rigtigt, vi har bare hørt den der kvindernes skyld så meget. Jeg så oven i købet det der program Blackman, der kørte i foråret. Så I det? Ved I, hvad det er? Ja, nogen af jer. I ved godt, hvem Thomas Blackman er, ikke? Resten af jer. X-Factor-vært. Skaldet. Jeg kan ikke beskrive ham bedre.
Det, der skete der i foråret, det var, at X-Factor var slut, og så havde Thomas Blachman jo ikke noget tv-tid. Det er nok cirka det værste, der kan ske i Thomas Blachmans liv. Men så tænker han lige hurtigt, så pitcher han et nyt tv-koncept, der er fuldstændig ligesom X-Factor. Det er stadigvæk ham, der skal sidde og vurdere nogle deltagere. Forskellen på det her, det rigtige X-Factor, er, at her er deltagerne kun kvinder, de har ikke noget tøj på, og de må ikke sige noget. Og det er jo bare det, Blachman hele vejen igennem har savnet i det rigtige X-Factor. Fredag efter fredag sidder han der og ærger sig over, at der ikke er mere hold kæft til deltagerne, mere taletid til ham selv og bare patter. Og så derfor sådan så udviklede det her koncept, og han forklarede selv, at grunden til, at han lavede det her tv-program, det var fordi han mente, der manglede ligesom at blive sat ord på kvindekroppen. Fordi der er jo ikke blevet sat ord på kvindekroppen siden sidst, den gik forbi et stilas. Men så lykkedes det simpelthen, det var så fantastisk, det lykkedes simpelthen for Thomas Blachman lige de første af de her programmer at få givet kvinder skylden for porno. Ifølge Thomas Blachman, så er det kvinders skyld, at porno er blevet opfundet. Kraftedme for dårligt med de der kallinger, der kaster deres kønsdele direkte op i ansigtet på mig. Bare jeg kommer til at taste et par få søgeord ind på RedTube, så kaster de deres kønsdele direkte op i ansigtet på mig, så jeg bliver tvunget til at sidde her eftermiddag, fordi de kaster deres kønsdele direkte op i ansigtet på mig. Hvor min køkkenrulle nu hen? Og den har kvindemennesker også fjernet, så det var sin skyld, hun kommer til at gøre rent efter mig. Jamen, det er jo absurd, hvad vi skal have skylden for efterhånden. En klassiker, og i øvrigt også med hensyn til kvindeskyld, som I sikkert alle sammen kender, det er den her rigtig nederen en med, at hvis en kvinde hun er lige så dum, at hun går hen og får sig selv voldtaget, så er det også lidt hendes egen skyld. Ikke? Jamen, den kender vi godt. Det kan jeg godt sige dig. Hvis du går ud i den der næringen bluse, så er du selv ude om, at du ender op bagbundet bag en varevogn. Det kan jeg godt sige dig. Jamen, det der, det er årsag i virkning. Det er fysikkens love. Det er med Newtons ord, at der til enhver aktion hører en lige så stor og modsatrettet reaktion. Det er simpelthen ikke i orden, at vi stadigvæk går rundt og siger sådan nogle ting. Det er jo simpelthen vanvittigt, at i 2014, der stadigvæk bliver sagt sådan nogle ting. Men grunden til, at den der myte stadigvæk eksisterer, at kvinder selv kan være skyld i en voldtægt, det er jo fordi, vi har sådan en idé om mænds ustyrlige sexlyst. Det er fordi, vi grundlæggende har sådan en idé om, at hvis mænd ikke får taget trykket, så går de bananas. Det er faktisk utroligt, at du stadigvæk sidder så pænt her, altså. Når der er så mange forsvarsløse kvinder herinde, altså det er. Men det er jo rigtigt. Den er vi er jo på en eller anden måde alle sammen vokset op i en kultur, der dyrker den her myte, ikke? Myten om, at liderlige mænd er farlige. Sindssyge. Uberegnelige. Derfor vil jeg også tilstå, at jeg er ret bange for tibetanske munke. Ja. Jamen. De lever jo i celibat, jo. Altså, de får jo aldrig taget, så de må jo have de største blå boller i hele verden. Altså, det er da også derfor, de går i de der løse klæder og sidder i lotusstilling og sådan noget. De kan slet ikke have de der kæmpe nosser. Det er jo også et sindssygt mand, hvis man kom til at slippe Dalai Lama løs ind i kvindernes omklædningsrum. Man, han vil da bare knippe sig igennem håndboldlandsholdet, så det stod om ham med sæd og bedekranser og buddha-figurer. Sådan er mænd jo. Jamen. Jamen, jeg bliver vred på mandekønnets vegne over, at vi stadigvæk dyrker den myte. Det er jo ikke i orden. Jeg ved da godt, at det ikke er sådan, mænd er. De fleste mænd i verden er jo søde og rare og kunne aldrig nogensinde drømme om at skade en kvinde. Til gengæld kan jeg godt blive lidt frustreret over, at alle de her søde, rare mænd, der aldrig nogensinde kunne drømme om at skade en kvinde, ikke godt kan forstå, at vi som kvinder faktisk lever med en konstant frygt for de få idioter, der kunne finde på at skade en kvinde. Jeg sad og diskuterede det her med en af mine mandlige venner på et tidspunkt. Og han bliver sådan ret frustreret over de her ting, og så siger han sådan, åh, fandme så træt af at høre, at jeg kvinder går rundt og snakke om os mænd, som om vi er farlige. Og jeg vidste ikke lige, hvordan jeg skulle takle ham, fordi, hør, jeg har lige læst en rapport fra FN, der viser, at mænds vold mod kvinder faktisk er en hyppigere dødsårsag for kvinder under 44 her i Vesten. Det er den hyppigste dødsårsag for kvinder under 44 her i Vesten. Sagt på en anden måde, mænds vold mod kvinder er farligere for kvinder end biler og brystkræft tilsammen. Ja. Var det logisk nok argumenteret? Oh.
men ellers så tager vi den der bare lidt mere kvindeligt. Det kan vi da godt. Ej, når du siger sådan noget der, så føler jeg bare, altså det er bare noget, jeg føler herinde i min kvindefølekrop, at du er et kæmpe pikhoved. Men det er jo bare sådan, jeg har det. Jeg synes, det er meget svært nogle gange at snakke feministiske emner, når der er mænd til stede, fordi de reagerer meget hurtigt med sådan en instinktiv modstand imod det. For eksempel, hvis man sidder i et selskab, og der er en enkelt mand til stede, og man kommer til at nævne et eller andet med, at man synes, det er lidt for dårligt, at vi stadigvæk her i 2014 som kvinder får de her 16% mindre i løn, så skal en mand altid lige bryde ind og sige, hvad så med værnepligten? Hvad så med værnepligten? Der vil jeg godt gøre opmærksom på, at vi faktisk har værnepligt for mænd, og det har vi ikke for kvinder, så faktisk så bliver mænd diskrimineret lige så meget som kvinder gør, fordi vi har værnepligt for mænd, og det har vi ikke for kvinder. Og det betyder, at som mand, ikke, så skal man ind på session, når man er 18, så er der en læge, der tager en på bollerne og siger, at man skal hoste. Det er da rigtig, rigtig, rigtig slemt for en mand. Det kan da godt være, en kvinde, hun bliver bollet i røven gennem en livstid, men en mand, han bliver taget på bollerne én gang, når han er 18, så det er faktisk lige så slemt at være mand, fordi vi har værnepligt. Det går, fordi vi har værnepligt for mænd, og det kan da godt være effektivt, der ikke er nogen, der kommer til at aftjene den her værnepligt, fordi alle trækker frinummer, men det Princippet er, at vi har værnepligt for mænd, og det har vi ikke for kvinder. Så derfor så bliver mænd diskrimineret lige så meget som mere, faktisk mere end kvinder. Ja. Skal vi lige tage lidt Wikipedia? Værnepligten blev indført 66 år før kvinder fik stemmeret. Løs jeres egen fucking problemer! Og undskyld, men... har startet 99% af alle verdens krige. Ja, det er rigtigt. De startede af tissemanden. Tissemanden op på den røde knap, og så er der atomkrig. Jamen... Hold os udenfor! Og nu, ej, nu skal jeg lige skulle mig sige. Det er altså ikke, fordi jeg står og laver sådan noget, at kvinder er langt mere fredelige end mænd. Pis. Sådan noget, det tror jeg slet ikke på. Det er ikke det, jeg siger. Prøv at høre. Hvis kvinder havde siddet ved magten de sidste 5.000 år, så havde vi startet lige så mange krige, som mændene havde. Vi havde startet flere. Jamen, fordi vi havde jo stadigvæk sendt mændene i krig, ikke? Det er fint, Jens. Hvis du lige gider spærme i den her kop en gang, så må du sådan set gerne gå ud og dø for moderlandet. Det er godt. Lille soldat, så giv mig dog dit pik snart. Lille soldat, så giv mig dog dit pik. Så giv mig dog dit pik snart. Jeg har opfundet ordet piksnok til lejligheden. Det var det eneste, jeg kunne få til at passe ind i sangen. Jeg skal så meget til at bruge det fremover. Det er et fantastisk udtryk. Nej, jeg vil ikke have de piksnot i ansigtet. Atchoo! Jeg tror, det her det er grunden til, at mange mænd har svært ved feminisme. Det er lige præcis på grund af det her. Det er fordi, at feminisme og ligestilling faktisk har gjort, at mænd føler sig overflødiggjort som køn. Jeg tror lidt desværre, at mange mænd går rundt og tror, at kvinder kun vil have dem på grund af det, de har i pungen. Den ene og den anden pung. Og ligestilling har jo betydet, at kvinder har deres egen konti, både nede i banken og nede i sædbanken. Og så lige pludselig så kan jeg godt forstå, så er der en masse mænd, der går rundt og tænker, jamen, hvad kan jeg så bruges til? Jamen, det kan jeg godt forstå. Det er en forståelig frustration. Det forstår jeg udmærket godt. Men så i stedet for at tage den her frustration og kigge ind af, og så tænke, så må jeg hellere finde ud af, hvad jeg ellers kan byde ind med. Så tager de den her frustration og sender den ud af. Tilbage på kvinderne igen, i form af sexisme, og det er altså mig, kvinder ikke forstår værkstedshumor. Og så bliver jeg frustreret, og så er det, jeg begynder at tænke, hvad fuck kan de bruges til? I særdeleshed, når de begynder at tale grimt om kvindekroppen. Ikke mindst, jeg siger altså fissen, det bliver vi nødt til lige at få afklaret, at det er okay, jeg gør det. Ja, jamen det er fordi, der findes ikke et bedre ord end fisse. Det er det mindst ringe ord, har jeg besluttet. Altså, jeg ved godt, nu sidder der en generation kuse herinde også, som tænker, det er da et meget bedre ord. Nej, det er det ikke. Det er, jeg synes, fisse er et bedre ord. Jeg kuse, det har det lidt svært med, fordi det lyder som mormoren til min fisse. Så jeg er lidt besluttet, at jeg bare vil sige fisse, fordi jeg regner med, på et eller andet tidspunkt, hvis jeg siger det mange gange nok, så vender folk sig bare til, at det er det ord, vi bruger, og så får det sådan lidt samme betydning som pik. Det er stadigvæk et ord, folk kan twerke lidt, når man hører, men vi vender os til det langsomt. Jeg kan godt mærke, at det ikke helt virker. Der er stadigvæk nogen, der bliver dårlige, hver gang jeg siger det. Jeg har faktisk overvejet at gå lidt smølf på fissen. Jeg har fisset mig for at fisse så tit, at folk efterhånden fisser sig til, det fisse, vi fisser, når vi fisser om fissen. Fisser I med?
Det virker ikke. Men der er bare så mange diskussioner om, hvad vi skal kalde den. For nylig var der også nogle kvinder, der fandt på, at vi skulle til at kalde den noget helt nyt. Det var nogle kvinder fra Tidens Kvinder, der lavede sådan en afstemning. Tidens Kvinder, det er det der pornoblad for kvinder. Så de har sikkert siddet hver eneste gang på redaktionsmødet. Ej, så stikker han sin, hvad skal vi kalde det? Sit lange lem op i. Og så derfor, så valgte de ordet Gina. For det er jo, så han stikker sit lange lem op i Ginaen. Det lyder jo virkelig som en erotisk sætning, vi alle sammen bliver våde i trusen af at læse. Så det landede de på ordet Gina. Havde I hørt det? Ja, okay. Er vi nede med det? Nej. Prøv at høre, der er faktisk 300 kvinder i Danmark, der er døbt Gina. Det synes jeg altså er fejehold bare fra den ene dag til den anden at finde ud af, om jeg fremover hedder fisse. Og hvad med den der tøjbutik, der ligger inde på strøget? Gina Tricot, de er sgu da heller ikke blevet taget med på rådet. Nå, så skal vi bare lave stramt tøj til fisser fremover. Tak for ingenting. Ja. Man skal ikke lave fissers navne om. Det er det der, det er jo top. Altså selvfølgelig, det er jo en god... Altså, det kommer ud af en sympatisk tankegang, at de her kvinder har fundet på det. Det er jo fordi, de har tænkt, der er så mange negative betydninger ved de ord, vi har for kvindelige kønsdele. Så opfinder vi bare et nyt ord, så er der ikke negativ betydning ved det. Men sådan fungerer det jo ikke. Hvis der er negativ betydning omkring et ord, så kommer negativ betydning jo med ind i det nye ord. Ikke? Det ved I jo godt. Det ved I alle sammen fra tosser. Som startede med at være tosser, så blev det pludselig politisk ukorrekt. Ikke? Så blev det til åndssvage, så blev det til evnesvage, så blev det til retarderet, så blev det til mentalt handicappet, og i dag reality-stjerner. Men der er simpelthen kommet en tendens til, synes jeg, at mænd taler helt utroligt grimt om fisen. Det er jo selvfølgelig også derfor, der er så meget negativ betydning med den. Der bliver talt så grimt om den. Men for nylig er der kommet sådan en tendens til, især i min branche, på stand-up-scenen, at rigtig mange mandlige komikere siger enormt mange nederen ting om fisen. Altså, de siger sådan nogle ting som, hold da kæft, mand, det ligner sgu da, der er en flagermus, der er blevet fanget deroppe med vingerne hænge udenfor, sådan helt brun og indtørret. Kan han også se i mørke, hva'? Skal nok ikke lige regne med en tur i bathulen med den der attitude der. Jeg bliver sgu sur. Jamen det bliver jeg, fordi det er jo mig, de taler om. Ikke mig specifikt, det vil jeg godt lige understrege. Men mig som kvinde jo, fordi jeg er en kvinde, jeg har kvindelige kønsdele. Det har jeg altså. Nu kan vi godt lukke det rygte, det har jeg. Og jeg har virkelig prøvet at forstå, hvorfor gør de det her? Hvorfor er der lige pludselig opstået den her trend? Og så gik det op for mig forleden, det kommer sgu nok i virkeligheden ud af det, som et eller andet sted er comedyens fineste tradition, nemlig altid at gøre grin med magthaverne. Ah, men for mandlige stand-up-komikere, der har fissen magten. Det har den. Men så ikke rigtigt alligevel, vel, når man sådan begynder at tænke efter, når det kommer til magt, så er fissen bare stadigvæk en af de mest undertrykte lande i verden. Jamen, det er helt vildt, hvad fissen bliver udsat for. Og nu tænker jeg ikke engang på, hvad andre mennesker udsætter den for. Nu tænker jeg bare på, hvad ens ejer selv udsætter den for. At det er jo helt vanvittigt, hvad kvinder gør ved deres fisser. For det første er der jo hele det der intimbarberingshalløj. Det skal jeg nok vende tilbage til. Men så er der også hele den der indtørring og sumpområde problematik, fordi ingen kvinder i dag tør gå uden for en dør og lugte af sig selv, vel? Nej, for guds skyld, de skal plastres ind i trusseindlæg, så vi snakker trusseindlæg i skoene og bag ved knæhaserne, og en i trussen, og en klemt sammen mellem ballerne under hver arm, og en i nakken, og så derudad. Alle mine veninder, alle mine veninder, så er der fest. Og det nyeste inden for mishandling af fissen, eller fishandling af missen, det er intim kirurgi, altså plastikoperationer op i fissen. Og jeg var inde og google på det. Det er fuldstændig vanvittigt, hvad man kan få lavet efterhånden. For det første så kan man få lavet sådan en opstrammende operation op i... Og det er jo selvfølgelig smart nok, hvis man har født 26 børn og aldrig lavet en knibeøvelse i sit liv. Men man fanden har ikke lavet en knibeøvelse? Hva? Vi har ikke fået tudet ørerne fulde, siden vi havde seksualundervisning første gang i 3. klasse, at vi endelig skulle huske at lave knibeøvelser. Jeg kan da ikke huske andet fra seksualundervisning. Jeg kan huske, vi havde min tysk lærer til seksualundervisning i 7. klasse. Hun kommer ind og er så venlig at informere os om, at hun personligt altid lige kniber sig op, når hun går igennem en døråbning. Det er da derfor, jeg ikke kan tale tysk i dag. Når man hver eneste gang det kvindemenneske kommer ind, så bare, afspejl mit dag. Det er da ikke et mentalt billede, man vil have. Så kan man også,
Så kan man også få foretaget en fedtsugning af Venusbjerget. Vi spekulerer lidt over, hvordan behovet er opstået. Pusser! Synes du, mit Venusbjerg ser buttet ud i de her bukser? Det er bare fordi, jeg synes, jeg er gået hen og blevet lidt tyk på tiskonen. Så kan der bare lige trække gardinerne op foran og hæve fast her, så er der ikke nogen, der ser det. Og ja, fordi det er jo selvfølgelig, det er jo selvfølgelig også en ting, man kan få lavet. Man kan også få lavet sådan en skamflamsereduktion. Og ja, jeg kalder dem skamflamserne. Men det er fordi, at jeg mener jo, at et lidt sjovt fjolleord, som flamser fuldstændig neutraliserer et negativt ladet ord som skam. Så skamflamserne skal ned i fadbamserne. Og man kan få snippet lidt af skamflamserne, og man kan faktisk ovenikøbet få det gjort på statens regning, hvis bare man kan overbevise sin læge om, at man for eksempel har problemer med at cykle. Jamen, det er helt skidt, mand. Altså, de falder ud af trussen, og så kommer de ned i kranken, og så takker den over, ikke også? Sindssygt svært at bremse, når man hænger fast der på hver side, altså. Det er helt skidt. Ej, der kan jeg godt mærke, der bliver jeg. Der bliver jeg lidt liberal alliance-agtig med mine skattepenge. Det kan jeg godt mærke. Det skal mine skattepenge fandeme ikke gå til. Så må damemennesket lige lave en rullegardin-manøvre, eller sætte en cykelklemme på, eller et eller andet. Men når man først er gået i gang med sådan en undervognsbehandling, så stopper man jo ikke kun forpå. Ej, så skal vi også om at have fat i udstødningsrøret, ikke? Og det nyeste inden for det er jo numsehulsblejninger. Ja, det er jeg ked af at nævne, hvis der var nogen af jer, der ikke havde hørt om det før. Nå, men fordi problemet er jo, når man hører om den slags, så begynder man at stille sig selv spørgsmål, man aldrig havde stillet sig selv før, ikke? Pludselig tager man sig selv i at stå der foran. Eller bag ved spejlet, eller hvordan man nu lige... Og til at starte med, jeg kan nok ikke forestille mig noget mere selvoptaget end at stå og klo op i sin egen røv. Ja, det skulle da lige være at lægge det ud på Snapchat bagefter. Og så er det der. Man står og stiller sig selv det store eksistentielle spørgsmål. Er mit numsehul blejt nok? Jeg har da aldrig før spekuleret på, om der var noget ved mig, der var blejt nok. Se på mig! Og måden, man laver de her numsehulsblejninger på, ja, jeg har undersøgt det, det er ved hjælp af sådan en kloropløsning. Så bliver jeg jo sådan lidt jysk praktisk og tænker, hvor mange gange skal jeg så gå i svømmehallen? Så tager vi lige 8 baner. Ja, det kan da godt være, min hud den er gennemsigtig nu, men I skulle se mit røvhul. Det jeg prøver at sige er bare, jeg synes efterhånden, vi er nået til et sted, hvor kvinder her i Vesten behandler deres underliv på en måde, så omskårne kvinder i Somalia må sidde og kigge på os og tænke, hvad fuck laver I? Altså, jamen, I er sindssyge. Hvis I ved det der, så kan I lige så godt tage en overskåret colaflaske. Det er jo vanvittigt. Og det har jeg prøvet at sige til mine mandlige kollegaer, der taler grimt om fissen. For jeg har sagt til dem, prøv at høre, jeg synes, I sparker på en, der ligger ned. Tal pænt om den. Og så i stedet for at sige, nej, hvor er du fornuftig, Sanne, hvor er det godt set, det skal vi selvfølgelig nok gøre. Det siger de ikke, det er aldrig nogen, der siger, jeg forstår simpelthen ikke. Så siger de altid, men så kan du jo bare gå ind og snakke om, hvor klamme tissemænd er. Jamen, det synes jeg jo ikke, de er jo. Jamen, undskyld, mit navn er Sanne, jeg er en heteroseksuel kvinde, jeg kan godt lide tissemænd. Jamen, det kan jeg godt, det kan jeg virkelig godt. Jeg kan godt lide at se på dem, jeg kan godt lide at røre ved dem, jeg kan godt lide at lave sjove ting med dem. Som at tage en basketball og snurre rundt på spidsen. Vent på, han falder i søvn og tager en øjne på hans mave og ører på hans lår og tager billeder til min egen private elephant parade. Og han vågner om morgenen og kigger ned af sig selv og siger, hvad fanden er der sket hernede? Og hvad er det nu for noget snask ud over det hele i jordnødder? Ej, tosset kvindemenneske, jeg er allergisk, jeg kan jo svulme helt op. Nej, hvor ærgerligt. Det var da
er en fin lille pointe, at jeg åbenbart er nødt til at drug-rape mænd med peanuts for at få noget op at stå. Ja, drug-rape. Den fantastiske opfindelse, hvor mænd putter ting i kvinders drink for at udnytte dem seksuelt, eller i mit tilfælde putter ting i min egen drink og tager chancen. Vi tager 20 minutters pause. Tusind tak skal jeg. Har I set min fisse? Det kom også lidt efterlysningsagtigt ud. Det er ikke fordi, jeg har tabt den ude for jen eller noget. Det var ikke, jeg behøver ikke kigge under jeres stole. Jeg ved godt, hvor den er. Jeg ved ikke, hvad den laver altid, men jeg ved godt, hvor den er. Nej, grunden til at spørge, det er fordi, den var på forsiden af Politikken for et halvt års tid siden. Ja. Nogen kan godt huske, andre ærger sig nu over, at de ikke læser papiravis, hva'? Ja. Det var altså ikke hele fissen, skal jeg lige skynde mig at sige. Det var ikke sådan et billede. Det var bare lige sådan det øverste af Venusbjerget, så man kan se, at jeg har hår på fissen. Ja! Det var ikke lige den reaktion, jeg fik. Der var en hel del af Politikens læsere, der fik det galt i halsen. Altså ikke bogstaveligt, vel? Det var ikke sådan en mærkelig 3D-effekt. Det var ikke... der var især... en del, hvad kan man sige, sådan yngre mandlige læsere, der reagerede ret voldsomt, sådan, så går man ned på sådan en pige. Så kommer der hår ind på drøbelen. Ja. Ej, det... Jeg bliver simpelthen nødt til at skylle efter. Det er... Ej, jeg vil godt tilstå... Jeg blev faktisk lidt ked af det, det gjorde jeg. Jeg blev ked af at finde ud af, at der åbenbart er så mange mænd i Danmark, som ikke ved, hvor klitoris sidder. Den sidder jo nedenunder jo. Der er jo ikke hår på klitoris. Jeg ved ikke, hvad det er for en mutant gremlingfisse, man har fået efter midnat, hvis der er hår på klitoris. Det er der jo ikke. Det er jo da også derfor, man aldrig nogensinde hører lesbiske broks over kønsbehåring. De kender godt geografien. Jeg er faktisk lige ved at tro, at hår på fissen, det har lidt været ment som naturens guide til mænd. Nå, fordi det er jo faktisk en ret god skillelinje imellem. Her er det virkelig sjovt, og hvad fuck laver du i min navle? Men selvfølgelig, det er klart, hvis man går ned på en pige sådan her. Så kommer der nok et par hår ind på drøben. Det er nok svært at undgå. Det er også det eneste, der kommer så. Men... Det er da lidt pussy, at mænd, de er så sarte med deres drøbler. Der tror jeg det lige, de skal være glade for, at vi ikke er. Så ja... Jeg flassede lige fisse der i Politikken, fordi jeg kan godt lide at lave sådan nogle offentlige feministiske demonstrationer med min krop. Og det er også derfor, at det har ærget mig så meget, at jeg ikke har ammet i år. Nej, hvor ville jeg gerne have lavet sådan en offentlig ammedemonstration. Jeg tror bare ikke, det har hjulpet sagen, at jeg stjal et spædbarn.
satte mig demonstrativt ind i Ilums Café, knappede op, stoppede helt mælketom bryst ned i kæften på en unge, der ikke er min egen, og så stirrede mænd direkte i øjnene. Jamen, der har jo været meget sådan forvirring at snakke om det her med, hvad må man med bryster i det offentlige rum, og hvad må man ikke, og sådan noget. Det er faktisk ikke så kompliceret. Reglen er ret enkelt der. Altså, man må gerne bruge bryster til at få drinks i byen, man må bare ikke bruge dem til at give drinks i byen. Så. På den måde meget nemt. Men jeg synes, det er vigtigt, at der er nogen som mig, der tør stille sig op og sige nogle feministiske ting en gang imellem, fordi vi har jo ikke nogen officielle feminister i det her land ellers. Vi har jo ikke nogen feminister inde på Christiansborg, for eksempel. Det troede vi jo godt nok, vi fik nogle af os, da vi stemte på regeringen her til valget for nogle år siden. Men jamen det var fordi, regeringen gik jo til valg på sådan nogle rimelige, sådan, både sådan feministiske og meget sådan miljøbevidste ting, som for eksempel, at vi lavede den her betalingsring rundt om København, og vi indførte forbud mod købesex, og så gik der ikke så lang tid, så droppede de begge dele. Antageligt fordi de har tænkt, nej, man skal da ikke betale to gange, når man kører ind til luder. Men der er jeg jo en af dem, der synes, det er godt, at vi har sørget for at bevare købesex i de her finanskrisetider. Der synes jeg, det er jo vigtigt, at vi lige... Tissetider, ja. Der synes jeg, det er vigtigt, at vi lige fokuserer på at få væksten rejst igen. Og jamen derfor er det jo godt, at vi også har jobs til liderlige kvinder stadigvæk. Det er... Er vi ikke enige om, det er det, luder er da? Liderlige. Prøv at høre, de er så liderlige, de tager hele vejen fra Ghana. For at stå i min gadedør og sutte på uvaskede tissemænd. Hvis ikke det er liderlighed, der styrer det værk der, så ved jeg godt nok ikke, hvad det er. Det gør jeg ikke, det gør jeg ikke, det gør jeg ikke. Jamen, det er jo vigtigt at huske på, når vi snakker prostitution, det er frit valg. Det er det allervigtigste lige at pointere. Prostitution er frit valg på alle tilgængelige hylder i tombolaen. De kunne have valgt at blive alt muligt andet, de prostituerede, men de har valgt at sutte pik, fordi det er sjovere. Nå, de kunne have valgt, et job i finanssektoren, hvor de ligesom boller andre mennesker i røven. Men hvorfor det? Når de selv kan blive bollet i røven. Og de kunne have valgt måske sådan et job, hvor man skulle stå ved et samlebånd en hel dag. Men det er der ikke nogen, der gider. Stå der dag ud og dag ind og bare lave den samme bevægelse igen og igen og igen og igen og igen. Det er fordi, de er så liderlige, de vælger at være luder. Det er, jamen det er det, det han så. Tro mig, jeg bor på Vesterbro, jeg ser dem gå op og ned ad Istegade hele tiden. Det er fordi, de er så liderlige, de er så fugtige mellem benene, de er nødt til at gå og lufttørre, ellers så vil de bare sejle væk. Så jeg kan godt lide at lave sådan nogle offentlige feministdemonstrationer. Altså, det er jo ikke i alle sammenhænge, jeg har fladset min fisse. Det er jo ikke sådan, at jeg har lavet busreklamer eller et eller andet, men jeg har overvejet det. Har I set den der Nygaard nye bryster-reklame, der kører rundt i hele København med silikonebryster på siden af alle busserne? Jeg har overvejet at leje pladsen lige ved siden af. Nye bryster. Gammel fisse! Problemet ved at lave den slags små fissehårsdemonstrationer er jo bare, at så bliver man pludselig set som fortaler for alle mulige umulige sager. Jeg kom lidt op og toppes med de kvinder, der står bag kusumaten, fordi jeg ikke lige var sådan helt op at ringe ding-dong over deres projekt. Jeg skal nok lige forklare, hvad kusumaten er. Det er sådan et feministisk fotoprojekt. Altså, selve kusumaten, det er sådan en... Det er sådan en væltet pasfotoautomat. Det er ikke en pasfotoautomat. Man skal ikke sætte de billede ind i sit pas, så kommer man ikke ind i nogen land. Bortset fra Indien. Too soon. Konceptet er så, at så har man den der væltede pasfotoautomat, og så skraver man så ligesom hen over den, uden bukser og trusser på, og så står man der, så er der en lidt fakir! Jeg var ikke klar der. Jamen, jeg havde lukket øjne. Nu smager jeg lige noget lipgloss på, og så prøver vi igen. Sig fisse! Det beviser jo, at lige at fisse er et bedre ord end kusse, kommer jeg til at tænke på. Fordi man smiler, når man siger fisse. Fisse! Kusse! Mænd er med mig. Fisse! Det har man lyst til. Kusse. Ikke sikker på, man har lyst til. Jamen, jeg er faktisk ikke engang sikker på, at jeg vil kunne se forskel på et ansigt, der siger kusse, og et ansigt, der siger jihad. Det er den samme militante. Jeg bomber dig lige om lidt-agtig attitude.
Men så tager det der kusumanten, det tager de der billeder, og så de der kusumanten damer, de tager så billederne, så lægger de dem ud på nettet, og så kan man sidde der med sin iPad og kigge på de her billeder og tænke, nå, så er jeg ikke så skidt kørende alligevel. Eller, det ved jeg ikke, det kan jo være, jeg vender det forkert. Jeg bladrer ikke. Det er sådan en interaktiv skamflamse-app, som man kan... Nej. Ej, man kan ikke få kusumaten som app. Det ville Apples censur jo aldrig nogensinde det lavet. Lige det her, det er det eneste tilfælde, hvor jeg faktisk er glad for den der sindssyge amerikanske censur. For jeg ville være lidt træt af at logge på Facebook, og så bare sidde og kigge på sådan et billede og sådan, okay, er det fra kusumaten, eller er det nogens lasagne? Nu er jeg i tvivl. Så var Sanne Søndergaard så med en dårlig feminist, var? Siger hun også grimme ting om fisser? Ja, men så lad være med at tage de billeder! Jamen, jeg, prøv at høre. Kusumaten er egentlig et rigtig sympatisk projekt. Det går ud på at vise, at fisser kan se ud på alle mulige forskellige måder. Det synes jeg egentlig, det er så fedt. Men forklar, hvorfor skal billederne tages nede fra? Hvad? Prøv at høre, der er jo intet som helst i den her verden, der nogensinde har set godt ud, hvis vi har taget billeder af det nede fra. Er det ikke rigtigt? Prøv at tænke på det. Familiefesterne, hvor onkel Jørgen altid lige skal gå i huk og tage det der billede ned i frøperspektiv, men ender altid med den der klamme dobbelthage nede på tiskonen. Det er jo ikke pænt. Det er jo ikke pænt. Nå, prøv at høre. Jeg vil også synes, det var super sympatisk, hvis man lavede et tilsvarende projekt for mænd, sådan en pikomat. Så mænd, de kan se, pikke mænd, de kan også se ud på alle mulige måder, men billederne skal bare stadigvæk ikke tages nede fra. Altså for det første, der ville ligge noget på linsen, man ville slet ikke kunne tage billedet. For det andet, jeg er ikke engang sikker på, at jeg vil kunne se forskel på, om det var en mand eller en kvinde, hvis billedet var taget nedefra. Jeg ville bare sidde og tænke, det er da nogle utrolig velafrundede skamflamser, den dame har. Jeg blev ringet op et par dage efter de der billeder havde været i Politikken af en kvinde, der sagde, hej Sanne, det er simpelthen så dejligt at se, at der stadigvæk findes unge kvinder, der tør være naturlige med deres kønsbehåring. Har du ikke lyst til at komme over på Femø i lejr til sommer og lave kussetryk med os andre i storteltet? Jo flere hår på kussen, jo bedre bliver aftrykket. Ej, hvor ærgerligt. Jeg tror, jeg skal have noget andet i denne uge. Det er da godt nok helt kedeligt. Det ville jeg da ellers virkelig, virkelig, virkelig gerne. Ej, nu bliver vi simpelthen kussetryk og fint. Nu skal jeg forklare igen, det kan jeg godt se. Vi tager lige Jørgen Klevin på fissen en gang til. I ved godt, hvad femølejr er, ikke? Jo, det er så den her kvindelejr, der har kørt siden 70'erne, hvor kvinder mødes om sommeren og går nøgne rundt ud på Femø. Til at starte med, jeg har lidt svært ved at se et formål ved at være nøgne, når der ikke er nogen mænd. Men det er de. Og så har de så inde i storteltet, så har de så sådan nogle spande med maling. Lidt brede spande. Og så har de, lærret at lægge ned på gulvet. Og så det man gør, så går man så ind med sin bare mås. Og så sænker man den lige ned i sådan en spand med maling. Og så rejser man sig og ryster af ret meget, hvis man er født, for der skal også være maling til de andre. Fy, dårlig feminist. Og så sætter man sig ned på et lærred, og så tada, kussetryk. Og så tør man det, og tager man det med hjem og hænger det op hjemme i en entré. For bare virkelig at fuck med ens kommende gæster, ikke? Er det sådan en Rorschach Black-klasses, du har hængende der? For så tror jeg godt nok, jeg har sex på hjernen, fordi det der, det er en dræberflagermus. Det er jeg sikker på, det er. Jamen, jeg har det bare sådan, prøv nu lige at høre. Femølejr, kussetryk. For er det ikke bare en kvindelig udgave af Karl Marr Møller? Og det siger jeg ikke kun, fordi han ligner kussetryk i ansigtet. Men... han slog sig jo op på at lave de her mandelejre for mænd, hvor mænd de kunne komme op et eller andet sted i Nordsjælland i en skov og løbe nøgne rundt i en uge og slås imod og svinge med pikken. Det er det samme! Det er fuldstændig det samme! Og der har jeg det sådan, prøv at hvis vi nogensinde skal løse de problemer, der er mellem mænd og kvinder, så skal vi sgu være fælles om det. Ikke noget med at sidde ude på hver sin ø eller slås rundt i en skov. Nej, vi skal mødes nogenlunde påklædte. Og ikke kaste med mudder. Og ikke have maling på fissen. For der er virkelig, virkelig mange problemer, der stadigvæk mangler at blive løst mellem mænd og kvinder. Problemet er, det er bare enormt svært at snakke om de her ting, fordi der altid er en eller anden, der lige skal afvise hele debatten ved at sige, ja, men nu er mænd og kvinder jo nu engang forskellige. Jamen, de siger det altid på den der måde, ikke? Som om de lige har sagt den store endegyldige sandhed om alting. Men det er fucking børnelogik, det de lige har fyret af.
Det de lige har sagt, det er, at et rødt og et grønt hus ikke er med til hinanden. Det er jo det. Ikke? Og det faktisk, jeg synes faktisk, det er lidt på tide, vi begynder at behandle de her mennesker som de børn, de er. Mænd og kvinder er forskellige. Ja, det er rigtigt, Carsten. Forskellige mennesker er forskellige. Jamen, det er jo ikke det, de mener, vel? Det ved jeg jo godt. Det er jo ikke det, de mener. Fordi, altså prøv at høre, jeg er feminist, fordi jeg mener, der er 6,9 milliarder forskellige mennesker på den her planet. Derfor skal de stadigvæk alle sammen behandles ordentligt. Men de her mennesker, de mener, at der er to forskellige slags mennesker. Der er kvinder, som er helt ens. Som er forskellige fra mænd, som er helt ens. Og det der, det kan jeg simpelthen ikke operere med. Det er simpelthen for snævert et verdensbillede for mit. Fordi mandlighed og kvindelighed er jo ikke sådan en lille bitte kasse. Det er jo i virkeligheden, det er jo kæmpestort. Det er jo et spektrum i virkeligheden, som vi kan tegne op her hen over scenen. Ikke? Så vi har kvindelighed herude til venstre og mandlighed herude til højre. Og så starter det bare allerlængst ude med det ekstremt maskuline, og så modererer det ind mod det feminine, og det samme herovre feminine og modererer ind mod det maskuline. Og så kan man sådan set bare begynde at plotte egenskaber ind langs med det her spektrum. Altså man kan sige, ekstrem aggressiv ligger langt ud på den maskuline fløj. Ikke? Så har vi sådan modsat ekstrem eftergivende langt ud på den feminine fløj. Ikke? Og ekstrem omsorgsfuld og ekstrem kæmpe idiot. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det modsatte omsorgsfuld er. Det hensynsløs. Ja, jamen det er også godt. Jamen prøv lige, det skal man bare altid lige huske på, hvis man møder sådan et narcissistisk, egoistisk lortehoved af en mand. Så er det altså fordi, alle de fede medmenneskelige egenskaber, de ligger herovre til venstre. Hvad fanden, så går du rundt og er rar ved mennesker, din fæge bøssefræge. Men et sted, hvor jeg virkelig synes, man kan se, at det her spektrum, altså spændvidden af, hvor stort det er, det er den måde, vi sådan selv vælger at være vores køn på. Altså den måde, vi sådan selv spiller mænd og kvinder på. Fordi der er meget tydelig stor forskel. Og der kan vi starte herude, længst ude, ved det allermest feminine. Det herude, hvor der er sindssygt meget skønhed. Ikke så meget personlighed til gengæld, men der er virkelig meget skønhed. Jamen det herude, hvor Barbie-dukken i mange år var idealet. Ikke? Smuk, velproportioneret, bogstaveligt talt tom ind i hovedet. Jamen hovedet har altid kun haft den funktion, at det der håret hæfter på. Altså det er. Og mit problem er altså med moderne skønhedsidealer til kvinder, det er, at det her med, at skønhed i dag kommer udefra. Det kommer ikke indfra, det kommer udefra. Det kommer ned i spraytancenteret, og ned i neglesalongen, og ned hos plastikkirurgen, og så får det jo det hele lige en tur igennem Photoshop, inden det ender ud på Facebook. Ikke? Altså, vi er ovenikøbet nået til det sted, hvor vi synes, det falske er det pæneste. Jeg har ikke talt på de gange, hvor kvinder har kommet op til mig og sagt, ej, du har simpelthen noget pænt hår. Er det extensions? Komplimenter af nu 2014. Du er så flot, at du ser fake ud. Men ikke én gang har nogen sagt det om mine bryster. Det kunne jeg da godt lige have brugt. Det kunne jeg da godt lige have brugt. Hvorfor er der ikke nogen, der siger det der? Det var da der, man ville have det. Det er da der, man ville have det at vide. Altså, det er fordi, lad mig være lidt omkring det. Jeg er blevet over 30, ikke? Og så kan jeg altså bare nogle gange godt tage mig selv i at stå og kigge på de der nye bryster, når de kører forbi med 5A'erne og bare tænke. Jeg vil også have den der kugle ovenpå. Det kunne være fint, hvis der lige var sådan en kugle her, sådan en kugle op. Men det skal der jo ikke være, vel? For der har jo aldrig naturligt været sådan en kugle der ovenpå. Det eneste tidspunkt, man naturligt kan opnå en kugle ovenpå sine bryster, det er, hvis de spænder så hårdt op i en push-up, at det går ondt på indersiden af ribbenene. Helt om i rygsøjlen gør det ondt, ikke? Naturlige bryster har ikke den der kugleform. Naturlige bryster, de har mere form som sådan et skihop. Som så med årene bliver mere og mere en ekstrem sport. Nogle kvinder sidder og tænker, er det så pukkelpisterne, vi har ned ad lårene? Sådan, det er ikke vinter-OL. Pointen er bare, der sker noget med bryster, når man rammer der omkring de 30. Altså, det er bare sådan en. Det er ligesom om, der er større forskel på, når de er i godt humør, når de ikke er. Jeg vil sige det på den måde lidt diplomatisk. Det meste af tiden, så hænger de bare ud. Sådan lidt morgensure, som om de ikke har fået dagens første cigaret endnu. Pisse vristen, ikke? PMS-agtige, konstant. Men så er man lige sammen med en dejlig fyr. Så er de tilbage for topform, eller man træder på noget koldt. Det er. Og med en eller anden grund, så har bryster valgt at takle liderlighed og kulde på samme måde. Faktisk modsat tissemænd, som ikke. Det jeg prøver at sige med de her skønhedsidealer er, at selvom jeg er imod, at man skal lave sin krop om, og jeg synes, man skal stå ved sin naturlighed og sådan noget, så bliver jeg jo alligevel påvirket af de her idealer. De kommer ind
i min selvværdsfølelse. Også hele det der glatpapiringsaløj, selvom jeg er så meget imod det, som jeg er. Fordi der er så mange kvinder, der fjerner det, ikke? Så når jeg går rundt dernede i mit yogacenter, blandt alle de der glatpapirede kyllingefiléer. Jamen jeg simpelthen, altså nogle gange så føler jeg mig simpelthen som sådan en malplaceret muskusoks, ikke? Bare jeg skal også til at holde op med at gå og sige sådan. Men yogacenter, mand. Er vi ikke enige om yoga? Det er sgu da sådan noget, man dyrker, fordi man gerne vil finde en naturlig balance imellem sind og krop. Og nej, naturlige ting på min krop. Og problemet er, i endnu højere grad, at når det er så mange kvinder, som det er, der fjerner deres kønsbehåring, det er måske 80-90%. Jamen prøv at se, hvor galt det går. Nu kommer brandvæsenet også. Vi skal evakuere bygningen. Der er over på fæsen. Alle ud. Alle ud. Problemet er, når det er så mange kvinder i min aldersgruppe, 80-90% af alle kvinder i 30'erne, der fjerner deres kønsbehåring, så kan man jo som mig, naturlig udseende voksen kvinde, komme i den situation, man får en mand med hjem fra byen, som er ude af stand til at forstå konceptet hår på pissen, ikke? Som bliver sådan helt kajtet, nærmest sådan lidt antropologisk omkring det. Ikke? Nå, sådan ser det ud. Ja, jeg havde jo hørt om det, men jeg har jo ligesom aldrig selv. Det er jo ikke. Jeg var godt klar over, at der er en fisse nedenunder et sted. Jeg siger ikke nej, jeg skal bare lige. Jeg skal lige finde en indgang til det her projekt. Jeg var ikke klar over, at man selv skulle have udstyr med. Du har ikke en lille græsslåmaskine i stedet. Det var. Jeg skal lige høre dig. Er det extensions? Det var altså det her spektrum, jeg var i gang med. Meget stor skønhed, meget lidt personlighed. Så kommer vi lidt længere ind på det her spektrum. Så har vi sådan nogle kvinder som, ja, sådan nogle kvinder som Medina, for eksempel. Ikke? Som er sådan nogle kvinder, der stadigvæk går alt for meget op i deres udseende, men bare ikke er smuk nok til at undvære et talent. Og så jeg sagde faktisk ikke, at hun var grim. Jeg sagde, at hun var dygtig. Ja, men prøv lige at lægge mærke til det. Altså, det er altid som kvinde bedre at få at vide, at man er smuk, men dum, end det er at få at vide, at man er god til sit arbejde. Det er også derfor, hvis I får lyst til at fortælle nogen om mit show i aften, så vær sød ikke at sige, at jeg var sjov eller skarp og havde velskrevet materiale. Sådan noget, man ville sige om en mandlig komiker. Ej, bare sig jeg så godt ud. Jamen, det er da det fedeste, man kan få at vide som kvindelig stand-up-komiker, fordi så er jeg da sikret en karriere i hvert fald været 5 år endnu. Så kommer vi cirka herind på midten af det her kvindelige spektrum. Så tror jeg, alle de normale kvinder kommer, ikke? Og så går vi lidt væk fra det normale. Så kommer sådan en som mig. Så kommer vi meget langt ind imod det maskuline. Så har vi sådan nogle kvinder som Anne-Grethe Bjarup-Riis og kvinder med en rigtig voldsdom. Og så kommer vi helt ind og kysser ved det maskuline. Der har vi sådan nogle læderlesbiske, der kører Harley Davidson og havetraktor. Og der kan I godt se, der er en kæmpe stor spredning bare inden for den her side af kvindeligheden. Og det er jo det samme over på den anden side med mandlighed. Det er jo også en kæmpe stor spredning. Der kan vi også starte allerlængst herude ved det allermest maskuline, som er sådan noget som mænd med skæg, og skovhugger, og Sean Connery, og mænd med skæg, ikke? Ikke hipster. Ikke? Nej. Nej, der bliver vi også. Bliver vi simpelthen også lige nødt til at tage en. Hvad skete der lige for det? Hipster med fuld skæg. Hvad skete der for, at alle mennesker bare skal være glat barberet fra halsen og ned efter, og så går samtlige fyre i storbyerne og bare rundt og samler hår op i deres ansigt? Alle hår fra min krop skal op og sidde i mit ansigt. Andre menneskers hår skal op og sidde i mit ansigt. Prøv lige at høre her engang. Hvis du har så meget imod kønsbehåring, så skal du da ikke gro en kæmpe måtte af fisse direkte i face. Måske fordi hipster, de er sådan lidt WSPA-agtige og gerne vil hjælpe en truede dyreart ved at placere sådan et fladlus dampbro lige under næsen. Mænd skal have hår på kroppen, for fuck's sake. Jamen, det bliver vi simpelthen nødt til at slå et slag for. Det er det dejligste i hele verden, mænd med hår på kroppen. Men jeg tror, der er gået sådan en eller anden form for misforstået ligestilling i det der. Der er sådan nogle kvinder, der sådan, hvis jeg skal fjerne hår på fjappen, så skal han også fjerne hår på bollerne. Det er ligestilling.
Nej, ej, det er jeg ret sikker på, hvis du slår det op i ordbogen, så står ikke. Der er ikke noget om hårløse boller nogen steder. Det er ikke. Boller, det har aldrig nogensinde haft noget med ligestilling at gøre, at 19-årig knæk skal stå med et barberblad så tæt på sine boller. Jamen, vi er virkelig bare et lille jordskæl fra at udrydde os selv som race. Det er altså... Ding! Det er ikke godt. Og også en anden grund til, at mænd ikke skal fjerne hår på dilleren og omkring den, er også fordi... At nu er det jo ikke fordi, jeg bryder mig om at generalisere om mænd. Men lad os være ærlige, mænd er jo rimelig dovne. Så de fjerner jo kun det, de synes lige er det allermest nødvendige. Det er aldrig nok. Aldrig nok. Jeg var på et tidspunkt i byen og score en virkelig flot fyr. Han havde stået i baren sådan, med en sådan åbenstående skjort, så man kunne se... Namme, namme, mandebjørn. Så kommer jeg hjem for pillet tøjet af manden. Så viser det sig, han har valgt at fjerne hår i lige sådan en lille rund cirkel lige her. Det lignede simpelthen, at bjørnen havde tabt sådan en kop syre ned i skød. Der sad bare sådan en forladt fugleunge i en alt for stor rede, ikke? Selv æggene var skredet. Så mænd med skæg. Og så kommer vi lidt længere herind på mandlighedsskalaen. Så har vi sådan noget som mænd i uniform. Ja, her kan jeg godt mærke, at vi lige skal blive lidt. Ej, det kan jeg virkelig godt lide. Det kan jeg virkelig godt lide. Det kan jeg. Og jeg er tæt krisen, skal jeg lige sige. Jeg kan virkelig. Jamen, det er soldater og politimænd og brandmænd og DSB-kontrollører og taxichauffører. Blåspejder og bare de over 1,40. Altså, jeg er virkelig ikke krisen. Det er jeg virkelig, virkelig ikke. Jeg er faktisk en lille smule kredsen alligevel, viser det sig. Livgardere. I ved dem, der står inde foran Amalienborg. De skal forestille at passe på nogle af de vigtigste mennesker i Danmark. Det er de valgt at gøre ved at stå helt stille. Mere stille, end jeg åbenbart kan finde ud af. Og man kan tage dem ud med en gravhund. Du er en farlig soldat. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at have sex med sådan en livgarde, det må altså bare svare til at onanere med sådan en oversized tinsoldat, ikke? Du skal ud af min seng nu, fætter BR. Det kan jeg godt love dig. Amen. Prøv lige at forestille jer at være kæreste med en livgarde. Der skulle da ikke nogen kvinder, der gider at være sammen med en mand, der er mere udtryksløs, end mænd allerede er i forvejen. Altså. Pusser, synes du, min røv står ud i de her bukser? Og så bakker han ind i et penalhus. Så det var mænd i uniform. Så kommer vi cirka ind her midt på ved det mandlige. Så har vi selvfølgelig alle de normale mænd. Så går vi lidt væk fra det normale. Så har vi sådan noget som mænd i jakkesæt. Som er mænd i uniform, bare uden noget sex appeal overhovedet. Og så kommer vi, efterhånden ret langt ind mod det feminine. Og så tror jeg, hipsterne kommer her. Hipster og mænd, der dyrker Movember-bevægelsen. Hvad fuck skete der, hva? Hvad er det? Ved I, hvad det er, Movember-bevægelsen? Det der koncept, der går ud på, at mænd i november skal anlægge et overskæg for at sætte fokus på prostatakræft. Er jeg den eneste, der har en lille smule svært ved at se sammenhængen? Ja, det er jo ikke engang et overskæg her, vel? Det er jo rigtigt i de ansigter. Jeg kunne måske forstå det, måske, hvis det var mænd, der havde haft prostatakræft. Fordi så kunne det være lidt sådan en misforstået macho-agtig ting. Ikke? Sådan, det kan godt være, at jeg har været syg nede i det der område, men jeg er stadigvæk mand nok til at være virkelig grim. Men det er det ikke! Det er også det er raske mænd, mentalt raske mænd, der anlægger overskæg i november. Pæne, såvel som grimme mænd. Altså, grimme mænd, jeg skal lige sige... De har lidt problemer. Altså, grimme mænd med fuldskæg. Altså, fuldskæg, det er ikke fordi, jeg synes, det er det mest fantastiske i verden, men på grimme mænd har det i det mindste den fordel, man kan se mindre hans ansigt. Men et overskæg på en grim mand, det er jo lidt en understregning af grim, ikke? Det er jo lidt stor, fed sprittus under, jeg får aldrig fisse. Men det er jo ikke kun de grimme mænd, vel? Det er også pæne mænd. Det er mænd, man kunne have set på i oktober og tænkt, det kunne jeg godt, så bliver det november. Nej, hvad er nu det der i hans ansigt? Så er man nødt til at vente til december. Så har han så sådan blinkende rensdyrslips på. Så får man først pik efter nytår. Det er sgu da ikke i orden. Det er 2 måneder af året, mand. Hvis det der, det skal til at køre sådan fremover, så synes jeg, vi skal til at ræve om og tænke brystkræftkampagner.
Ej, men det har alt for længe kørt med små nuttede lyserøde sløjfer og sådan noget. Det er på tide, vi finder på noget, der er lige så grimt som overskæg. Jeg tænker bryster i deres værste udgaver. Tube top, ingen BH til kvinder over 65 en hel måned. Og det var hipster. Og så kommer vi, altså nu er vi meget langt ind ved det feminine, så har vi sådan noget som bodybuildere. Ja, det kommer bag på nogen, fordi folk er sådan, åh, oh, det er jo mænd med meget store muskler. Ja, men det er også mænd, der går alt for meget op i deres udseende og ikke rigtig har nogen nosser. Og det tæller ikke, at der sidder et ordentligt par på din kamphund. Og så kommer vi helt ind til det feminine. Så har vi sådan nogle mænd som Gustav, Simone, Emil, Amnesbøl og Bubber. Så kan I godt se, ikke det, jeg prøver at sige, at der er jo en kæmpe stor spredning inden for hvert køn. Men mellem kønnene, der er der altså kun de her, hvad? 14-15 cm biologiske forskel. 18, hvis det er en god lørdag. Og det er det ikke så tit. Jeg sad forleden og snakkede med en af mine kvindelige kollegaer, og ja, jeg har altså kvindelige kollegaer. Jeg har faktisk ret mange efterhånden. Kvinder er sgu da ikke sjove. Kvinder er ikke sjove. Hvis kvinder er så sjove, ikke? Hvorfor er der så ikke flere kvindelige stand-upper? Hvorfor er der ikke flere kvindelige stand-upper? Det skal jeg lige fortælle jer. Det er på grund af gynækologiske undersøgelser. Jeg kan også uddybe det lidt. Jamen, det er fordi, det ved I muligvis ikke det her. Men grunden til, at man bliver komiker, det er fordi, man ikke kan håndtere pinlig tavshed. Ja. Jamen det er sådan en ting, alle komikere har til fælles. Vi kan ikke håndtere det. Altså, det er også derfor, man ikke lukker komikere ind i stillekopier i tog og sådan noget. Vi kan slet ikke... Tissemand! Vi er nødt til kompulsivt at joke, hver gang der er stille. Men som kvinde, der har været til et vist antal gynækologiske undersøgelser i sit liv, lidt afhængig af, hvor syg man er nede i området, så vender man sig jo langsomt til pinlig tavshed. Fordi gynækologiske undersøgelser er jo bygget af pinlig tavshed. Altså, det er jo pinlig tavshed fra ende til anden, bogstaveligt. Amen. Og det gik op for mig forleden, fordi jeg var til sådan en gynækologisk undersøgelse, og nu er jeg jo godt nok kvinde, men jeg er også komiker, ikke? Og så der er et eller andet, jeg har simpelthen ikke forstået det der, hvordan man håndterer. Der er også noget med timingen til det der lort, jeg ikke kan finde ud af. Altså, jeg kan aldrig finde ud af, om det er meningen, man skal tage sine bukser af med det samme, eller man lige skal give hånd først. Jamen, fordi man jo ikke står med bare baller og give hånd, det går jo ikke, vel? Og så skal man altid ind i sådan en tilstødende lokale, ens læge har inde ved siden af, hvor der er sådan en lædersofa med køkkenrulle på. Hvorfor er der køkkenrulle på den sofa? Jeg ved da godt, hvorfor mænd normalt har en køkkenrulle i nærheden af sofa. Det er da ikke, og slet ikke, når lægen siger, at det er fordi, når du er gået, så kan jeg lige rive det af. Det skal du ikke. Det skal du ikke. Hvad? Og så skal man op og ligge på den der briks, og så skal man altid som det første komme tættere på. Kom tæt op. Jeg tror simpelthen ikke på, at der nogensinde er en kvinde, der er startet tæt nok på den kant. Nej. Jeg tror også det. Jamen, hvilken kvinde vil risikere at få den her reaktion? Wow, lidt tilbage, du er lidt tilbage! Så ligger man der, så skal man have benene op i stigbøjlen. Jeg behøver ikke at forklare det, vel? Nej, fordi alle kvinderne har været der, og alle mændene har bare så levende forestillet sig det. Og så er det, jeg ligger der, i den mest pinagtige situation, man hovedet kan være i, blottet for livet nedad, at min læge, han så ligesom det første vælger at tage sådan en pandelygte på. Og det her komikeren kom op i mig. Det her, jeg synes, jeg lige skal lave en joke. Så jeg siger, nu skal min fisse og jeg da prøve at lade være med at være fornærmet over, at du har mine arbejderudstyr på. Han vælger så at svare helt alvorligt og siger, jamen jeg har prøvet med en standerlam, det virker ikke. Ej, hvor skulle den også være henne? Men det er så mig, der ikke forstår, det er lidt hans måde at stoppe den her samtale på. Jeg tror, jeg er sådan lidt der under roll med min joke, så jeg tænker, jeg fortsætter da bare lige joken, så jeg siger, skal du ikke også resten af udstyret på, så? Måske sådan en sikkerhedshjelm og en lille line, du kan følge ud, hvis du farer vild derinde. En lille kanariefugl i et bur, hvis der nu er giftige gasser. Så dykker han ned i den der fryseboks med isterningerne, hvor de opbevarer udstyret og går i gang med undersøgelsen. Og jeg siger, hej ho!
ekko i lokalet, så stille er der inde. Han begynder med den der hækkesaksen, eller hvad det nu er. Jamen, han napper mig i hvert fald ret meget, og jeg siger, fandt du guld? Nu er han lidt irriteret. Nu gider han ikke helt mere. Nu kan jeg se, at han sådan kigger op på mit ansigt og ser sådan lidt, hvad laver du-agtig ud. Det er jo også derfor, fissen har opfundet skedeprutter. Jamen, den kan heller ikke lide pinlig tavshed. Det kan... Men sådan en kan man jo for fanden ikke lave på kommando, vel? Altså, det kan man jo ikke. Den kommer jo aldrig belejligt. Den kommer altid de forkerte steder nede ved tandlægen og sådan noget. Sige, jeg prøver at ligge og lave den med armen i stedet for. Det går slet ikke. Jeg begynder selv at grine lidt hysterisk. Man skal ikke grine, når man lægger den stilling. Det skal man ikke. Jamen, det er da ikke, fordi jeg ikke sætter pris på et bifald, men... ikke så rart, når det kommer fra en selv. Det var meget, meget, meget lange 5 minutter, det der. Og så er vi færdige, så siger min læge, du kan godt rejse dig op og bare tage det roligt, Sanne. Det hele så meget normalt ud. Og jeg vælger at svare, du ved da ikke, det gælder om at få en pige til at føle sig speciel. Så kan jeg da også lige gå over til min bukser på igen. I hvert fald det var en lang undersøgelse. Og det der så sker bagefter, så skal man jo ud og sidde ude i forkontoret og have en normal samtale med øjenkontakt. Efter det her, det er jo skrækkeligt, og min læge han sidder der og roder igennem min journal, og så spørger han mig, hvilken form for prævention jeg bruger, og jeg svarer ulykkelig kærlighed. Han spørger, hvad jeg mener med det, så jeg siger, jeg bruger den for prævention, at jeg bare ikke rigtig har sex. Og så siger han, ja, men det er jo ikke nogen særlig holdbar præventionsform i længden. Så har jeg vist ikke hørt ordentligt efter i seksualundervisning alligevel. Det troede jeg lidt, det var den sikreste form. Altså. Men mindre man er så kristen, at man tror på sådan noget ubesmittet undfangelse. Og det gør jeg ikke, og selv hvis jeg var... Altså, jeg er jo ikke ligefrem helligåndens type, vel? Og så undrer man det måske også lidt, at han spørger. Han kan da se min journal i over 30. Det kan da godt være, at jeg var ude på at prøve at blive gravid. Det synes jeg, der ville være en oplagt konklusion. Så går det op for mig. Det er han da selvfølgelig bare ikke interesseret i, det sker. Han har jo siddet hele vejen igennem den der undersøgelse og tænkt, det der, det skal bare ikke have lov at formere sig. Faktisk måske også derfor, han nappede mig, nu når jeg tænker over det. Men i hvert fald så lærer normale kvinder, ikke mig. Normale kvinder lærer 2 ting af gynækologiske undersøgelser. De lærer 1 at håndtere pinlig tavshed, og 2, det kan ikke betale sig at prøve at være sjov, for mænd vil hellere bare kigge en op i fissen. Det er nemlig rigtigt nu. Når mænd vil se på fisser, ikke? Og det er derfor, kvinder ikke er sjove, ikke? Så kvinder er ikke sjove, fordi mænd vil se, kvinder er ikke sjove. Nej, det er fordi, du er idiot. Jamen, der bliver vi nødt til lige at være rimelig bogstavelige. Hvis kvinder ikke er sjove, så er det fordi, mænd er idioter. Jamen, det er det. Prøv at høre her. Alle kvinder har på et eller andet tidspunkt prøvet det her i deres teenageår, 12-13 år gammel, stående over for den fyr, man for første gang var sådan rigtig forelsket i. Altså på den der måde, hvor det bare heroppe siger, baduf, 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 og hernede siger, baduf, baduf, baduf. Og så har man kigget den her fyr i øjnene, og så har man sagt noget sjovt. Og så har man fået den her reaktion. Det er da ellers nogle gode patter, du har. Og de smarte piger, dem der tænker sig godt om, det er altså dem, der kigger ned af sig selv og tænker, Gud ja, du har ret. Så er det nok det, jeg kan. Så skal der bare holde de her tøser i topform resten af livet. Og så spænder de bare ud på dumhedsfløjen, ikke? Væk fra bøger og jokes og ting, der giver mening. Personlighed? Nej, ikke mig. Jeg tør røv i personlighed. Ej, jeg skider altså ikke. Det vil jeg godt lige understrege. Det gør jeg virkelig ikke. Det gør jeg ikke. Ej, der kommer kun blomster ud af den her ende. Det gør der. Det gør det. Jeg har faktisk ikke engang en røv mere, vel? Det har jeg ikke. Jeg har trænet den væk i pole dance. Ja. Det er en sportsdans. Det har ikke noget med sex at gøre, vil jeg gerne lige understrege det her.
En sportsdans. Det handler ikke om sex. Det handler ikke om sex. Nej, nej. Det handler ikke om sex. Det er de smarte piger. Det der, det er survival of the fittest-typerne. De er ikke så smarte piger. Kommende komikere og kagenarkomaner. Evolutionstabere. Det er altså dem, der bliver stående over for den der fyr og tænker, ej, hvis det der, det skal være præmissen for pik, så er jeg fandme glad for, at jeg lige har opdaget onani. Og så bliver man over 30, og så er man bare helt kynisk. Mah! En kvinde har kun brug for 3 mænd i sit liv. Ben, Jerry og du er selv. Men jeg sad altså og snakkede med en af mine kvindelige kollegaer. Og så kommer hun så sådan lidt ved et uheld til at fortælle mig, hvilket rygte jeg har i stand-up-branchen. Det viser sig, mit rygte i stand-up-branchen er, at jeg er en sur feminist, der hader mænd. I er ikke overrasket. Det var jeg faktisk lidt selv positivt overrasket. Jeg var faktisk helt lettet, fordi som jeg sagde til hende, det er faktisk glad for, fordi jeg var lidt bange for, at mit rygte var, at jeg havde knaldet alle de mandlige komikere. Så siger hun, jamen det er det også. Hvordan fuck kan jeg have de to rygte sideløbende? Det hænger sgu da ikke. Hvad er det for en absurd mandehader mission, folk tror, jeg er ude på? Nu er jeg taget hele vejen fra Herning med 4 kønssygdomme i fjappen. For så er det payback time. Så fortalte jeg det her en aften fra scenen, og så sidder min veninde nede i publikum og kommer op til mig bagefter sådan helt bestyret og siger, nej for fanden, Sanne, det må sgu da ikke stå at sige, det her med det der sexrygte. Altså, hvad nu hvis folk de tror på det? Ja, det ville da være det værste, der kunne ske for mig, hvis I nu sidder og tænker, at jeg er sådan en kvinde, der godt kan lide sex. Ja, hvis jeg så står ude i baren efter showet, der kommer fyre hen og vil have mit nummer, vil give en drink. Nej, hvor vil det bare være ærgerlig, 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 ærgerlig. Hvis det stod til mig, så skulle der spredes langt flere rygter om mig. Har I hørt, jeg er faktisk født uden en drøbel? Ja. Jeg har også, jeg har faktisk trænet yoga så grundigt. Jamen, det er chokerende nyt, det ved jeg godt. Jeg har faktisk også, jeg har også trænet yoga i så mange år, jeg nu kan få det her ben om bag nakken. Vi ser det. Ja, det tænker jeg nok. Okay. Det, der så sker, er, at jeg jo selvfølgelig aldrig har trænet det i stiletter. Så jeg er jo ikke pole dancer-typen. Okay. Det eneste, jeg formår at vise nu, det er, hvordan det ser ud med hår på fissen. Men grund til, min veninde, hun siger det der, det er jo, fordi hun vil mig det bedste. Det er jo, fordi hun godt ved, at sex mistænkeliggør kvinder. Fordi hvis man som kvinde har haft sex, så har man sikkert ikke gjort sig fortjent til ting. Der var også på et tidspunkt en af mine mandlige, nu vil jeg så ikke kalde ham kollega, det synes jeg indebærer, at man er sjov, men en mand, der forsøger at lave stand-up, som engang kom op til mig sådan helt bitter beruset og sagde, kraftstegn med ikke nogen kvinder, der er kommet på toppen af den stand-up, uden at bolle sig frem. Der er én kvinde på toppen af den stand-up, og hun er lesbisk. Hvem skulle hun have bollet? Jeg boede på et tidspunkt sammen med en kvindelig musiker, som vi var også bare roommates, hende og jeg. Det var ikke fordi, jeg tænkte, nå, det er sådan, man kommer frem i den stand-up. Og hun siger til mig sådan en dag, lidt ud af det blå, sådan, ej, Sanne, ej, du skal altså virkelig passe på med at komme til at være sammen med en af de mandlige kollegaer, fordi hvis stand-up-branchen på nogen måde er ligesom musikerbranchen, så får man bare så hurtigt et dårligt ry. Og jeg var virkelig chokeret over at være nødt til at sige det her til et andet voksen menneske, men sådan, ved du ikke, at det kan man godt få alligevel? Jamen, jeg kunne have forstået det, hvis hun var 12 år gammel, eller aldrig havde set kundskabens træ, eller aldrig havde mødt mennesker. Men altså,
Folk snakker jo. Ryg har jo ikke nødvendigvis noget med, hvad andre mennesker gør i virkeligheden. Og i øvrigt, gerne lige understrege, stand-up-branchen er på ingen måde ligesom musikerbranchen. Altså til at starte med, ingen af mine kollegaer er rockmusikere. Jamen, det gør virkelig en stor forskel. Det gør det. Jeg skal ikke tage mit ord for det. Lad mig give et eksempel. Kender I Johan Olsen? Forsangeren i Magtens Korridor. Han er ikke den pæneste mand i hele verden. Han er lidt grim. Ej, det er også tavligt at sige. Jamen, seriøst, men altså, hvis man så ham på gaden, så ville man jo bare være sådan, den tigger skal ikke have mine penge. Altså. Men så står han der på scenen med en guitar og synger om lorte parforhold. Så kunne man godt. Så kunne man godt lige pludselig. Til sammenligning, min mandlige kollega Thomas Hartmann, ret pæn mand, store muskler og sådan noget, står på scenen og snakker om at knippe en hund. Væsentlig mindre frækt, helt tørre tos, knastørre, de er faktisk ved at selvantænde nu, så tørre er de to så der. Det ved I da også godt, alle kvinderne, det kan I da også godt huske tilbage fra skoletiden. Hvem var det, man gerne ville kysse med i skolen? Det var da Simon, der spillede guitar. Det var sgu da klassens klovn Kenneth, der sad med to blyanter op i næsen fra 1. til 7. klasse. Og den fordeling af fisse holder altså stadig, det gør den. Men altså, selvfølgelig kan mine mandlige kollegaer da rive nogle flere damer rundt nu, de er blevet voksne og sådan noget. Så er problemet jo så bare, at de alle sammen stadigvæk mentalt har de der to blyanter oppe i næsen, ikke? Fordi jeg var på et tidspunkt ude og optræde sammen med en af mine mandlige kollegaer, og så havde han stået her på scenen og lavet en joke om, at han har sådan en putliste, som damer kan komme og skrive sig på, hvis de gerne vil have, at han lige skal komme forbi og give dem et put. Ja, mandlige komikere. Og jeg har i øvrigt også en putliste. Anyways, han har lavet den der joke, og så står ham og jeg så i baren efter showet og snakker, så kommer der sådan en vildt flot brunette hen til os med store naturlige bryster og stiller sig op og siger, hey, den der liste, du snakkede om, hvor har du den hen? Og så siger han, den der liste er sgu da fiktiv. Og al luft går bare ud af de der bryster, ikke bare, og jeg kigger på ham og siger, hvad fanden laver du, din idiot? Og han siger, tror du, hun mente noget? Ja! Og på den måde tror jeg egentlig, mine mandlige kollegaer, de repræsenterer den gennemsnitlige danske mand ret godt. Nå, fordi jeg tror egentlig grundlæggende, det stadigvæk kommer bag på de fleste mænd, at kvinder gerne vil have sex med dem. Men det virker som om, det er dybt overraskende for dem hver. Ej, du vil da ikke. Det vil da ikke ad. Ej, det vil du da virkelig ikke ad, fordi du er jo og jeg er ad. Det er jo slet ikke, det kan vi jo ikke, det er jo ad. Jamen, det er jo virkelig, så, det er jo sådan, jeg er nødt til at holde mig selv for øjnene, når jeg onanerer, så ad er det altså. Og det synes jeg, det er vildt synd, at mænd har det sådan, fordi det er jo ikke rigtigt. Det passer jo ikke, vi vil jo gerne have sex med jer. For satan da, altså. Jamen, det vil vi, altså, det lyder ikke så pænt, når jeg formulerer det på den her måde, men jeg kan virkelig godt lide pik. Det kan jeg godt, virkelig, virkelig, virkelig godt lide pik. Jeg kan også godt lide kage, ikke, men altså. Men hvis jeg skulle vælge mellem pik og kage, så tror jeg, okay, det er også svært, når man sætter det op over for hinanden på den måde. Jamen, det er også. Det er jo også derfor, kvinder er så vilde med bryllupper. Der er vi garanteret begge dele. Det, jeg prøver at sige, er, at selvom jeg er feminist, og selvom det også godt kan fremstå, som om jeg nogle gange hader mænd lidt, så er det jo altså sådan, at det meste af tiden går jeg faktisk bare rundt og drømmer om at møde den her mand, som er fantastisk og som hviler i sig selv, så jeg kan hvile i hans arme. Og han kan se på mig og sige, Sanne, du er simpelthen bare den sjoveste, mest fantastiske, skønneste kvinde i hele verden. Jeg elsker din personlighed, og jeg vil... Prøv lige vent. Tusind tak for i aften.